Prøv at se her, prøv at se her. Så er det en 2-mod-1 situation her. Augustinsen tager hatten her fra Peter Buch Christiansen. Augustinsen forsøger... Øj! Modsvaret for Sønderjyske Fodbold, signeret af Christel Marni Ingersson. Den her fodboldkamp, den er allerede fed, og den bliver kun federe nu. Ja, og de bliver nødt til at rette det her, OB. Jeg kan ikke forstå, at det ikke er blevet rettet. Hvordan at Augustinsen kan blive ved med at få den plads, som er så synligt, i hvert fald heroppefra. Igen, prøv at se 2-1 her, som du siger, udnytter det rigtig, rigtig fint. Og endelig et indlæg, en bold, der ikke lige ramt ned i foden på Thelander og Kramer. Første gang, de rent faktisk får udnyttet Augustinsen. Og så finder han Ingersson med sin 5. sæsonscoring. Puster liv ind i Sønderjyske Fodbold. Og skøjt rundt op i offensiven, hvis man har brug for ind i defensiven. Men det skulle være styr på nu for OB. Her! Øj! Når skrabes ind i bagerste område! Hvem ellers dukker op? Det gør selvfølgelig Peter Buch Christiansen med sit 17. sæsonmål. Og Thomas Nørgaard og Sønderjyske Fodbold har vendt den her kamp fuldstændig på hovedet. Ja, det må ikke kunne lade sig gøre det her. For det første ved OB'erne, hvor bolden bliver slået efter hvilket område, og der har de deres stærke hætter. Og det er altså... Gretersen tror jeg, at der kommer her og hætter, snitter, og så selvfølgelig ham, der suger alt til sig i øjeblikket, Peter Buch Christiansen.